Ja, klokken den er 10:30, det er lørdag, og det er i dag, vi spiller AT2 Cup anden runde for damer i Köping i Sverige. Vi er lige ankommet til træningshallen, eller kamparenaen, og damerne er i fuld gang med at varme op til den første kamp mod hollænderne her, der starter klokken 2. Det er hollænderne, vi ser på første bord, og Sabine og Natalia, der står og varmer op nede for enden. Vi er klar. Vi er ankommet til Sverige, eller til Köping i går klokken 8, efter en lang tur. Og efter en stille og rolig formiddag, så har vi så i gang med træningen. Efter træningen, så er der lidt frokost og lidt opladen til kampen klokken 2. Så omkring klokken 1, der er vi i træningshallen igen og klar til at give den gas. Det må være hollænderne et eller andet sted, som er favoritter til dagens kamp, men vi tror på, at vi har muligheden. Og Jøsse, holdleder på turen her. Holdleder på turen, det er for dig, Lars. Hvad siger du? Glæder du dig til dagens kampe? Det er meget sjovt at se. Ja. Hvad synes du, at vores guldpiger, de virker skarpe? Ja, men nu må vi se, når de kommer i kamp, så er det der tæller. Ja. Så kan det være nok så skarpt til træningen. Ja. Det er kamp, der tæller. Tror du, at hollænderne bliver en hård mundfuld? Ja, det tror jeg. Hollænderne plejer at have nogle rigtig gode gamespillere. Ja. De ser også skarpe ud her til opvarmningen. Så lad os se, at bolden er rundt, og kampen skal glædes. Ja. Og vi har coach Ronny, der sidder heroppe og filmer forskellige. Han forbereder det taktiske oplæg til klokken 2 her, og den hollandske træner ved siden af. Og hernede, der har vi hollændernes formentlig 2 stærkeste spillere. Den spanske kineser og den hollandske eller romanske, tror jeg det er, hollænder. Og så de 2 unge hollændere her. Men dem tager vi.